Hej, velkommen til. Vi filmer lige en træningssession til jer her fra Herlev. Jeg håber, I bliver glade for den. Vi starter med at shake. Lige for at varme rigtig godt op i alle led. Sørg for at ånde rigtig godt ud her, mens du står og ryster. Sæt fokus ind i din nakke. Og stå og vip stille og roligt op og ned med hovedet, så du virkelig kan give slip i nakken. Og slip i skuldrene. Vip skuldrene lidt ekstra op og ned her, når du har fokus på skuldrene. Rigtig godt slip ind mellem skulderbladene. Ryst armene lidt ekstra frem foran dig. Det er rigtig godt slip i håndledene. Op over hovedet. Ud til siderne. Og bagud. Foran igen. Og send opmærksomheden ind i taljeområdet. Og virkelig give slip her. Mærk dit hofteområde. Se om du kan give lidt ekstra slip her. Og giv slip i knæene. Og giv slip i anklerne. Og stop op. Og virkelig mærk hele kroppen. Helt ned fra fodsålerne. Mærk kontakten mellem fødderne og gulvet. Følelsen af, at du kan slå rødder som et træ, suge næring op gennem dine fødder. Hele vejen op igennem underkroppen op til punktet under navlen, der hedder Danchin.
Toppen af dit hoved søg op imod loftet. Af følelsen af, at du strækker dig hele vejen fra punktet under naven og igennem rygsøjen, hele vejen op til toppen af hovedet. Og have følelsen af, at du kan trække energi fra toppen af hovedet hele vejen ned igennem åndedrætsorganerne og ned til midten af kroppen igen. Opmærksomheden indad mod dit hjerte. Forestil dig, det kan smile og sende smil rundt i hele kroppen. Så alle de millioner af nerveceller, du har i hele kroppen, smiler. Og tag det her indre smil med ind i den første øvelse. Samler fødderne en lille smule mere. Vender fingerspidserne ind mod hinanden. Løfter hænderne op på inderne. Kig ud mellem fingerspidserne. Og kom stille og roligt ned på udåndingen. Og gentag. Lad øvelsen køre i det tempo, der passer til dit åndedræt. Sidste gang. Lad hænderne vende opad her i siden af kroppen og løft op til omkring ved hjertehøjde. Vend hænderne fremad og skub fremad, mens du trækker skuldrene bagud. Træk tilbage på en indånding. Skub frem på en udånding. Bjerge. Du vil stå og lege med tanken om, at du skubber de ting væk fra dig, du ikke har brug for i dit liv. Og trækker de ting til dig, som du gerne vil have i dit liv. Så får en lille smule afstand mellem dine hænder, når du kommer ud her. Og en lille smule afstand mellem alle fingrene også. Sidste gang træk vejret ind. Og skub frem, pust ud. Og vend hænderne. Kig ind i håndfladerne. Forestil dig, at der danser en lille bold af energi mellem dine håndflader. Træk vejret godt ind til bolden. Fyld den med god, kærlig, varm forårsenergi. Træk ned til hjertet. Og ned til gulvet. Så starter vi vores første flowøvelse. Tag en lille smule afstand mellem fødderne. Svingende bjerg. Start op stille og roligt. Mærk efter, hvad din ryg siger til dig i dag. Og hvis det føles rart, så kan du sagtens sætte lidt mere skub i øvelsen. Sving lidt mere intenst med armene, og lad dem klappe i siden af kroppen. Der hvor de nu lander. Sørg for at tæerne peger opad på den side du svinger til.
Og igen her, hvis du vil træne din balance, kan du have åbne øjne og lade blikket køre i horisontlinjen. Hvis du bliver svimmel, skal du selvfølgelig stoppe. Bevægelsen klinger stille og roligt. Tag en samling. Indånding op. Udånding ned. Stå et øjeblik, Qigong i stillhed. Mærk dine fødder. Mærk toppen af dit hoved. Mærk dit center. Og det dybe åndedræt. Kommer en lille smule ned, vi runder lidt i ryggen. Sørg for at have let strakte ben her. Når hænderne kommer ned omkring en knæhøjde. Trækker vi op på en indånding. Lad armene følge hele vejen ned. Den er ligesom en bold med hænderne. Tag den op over hovedet og lidt bagover, så for at sveje godt i ryggen her. Kom op til lodret, og på udåndingen kør armene stille og roligt ned. Carry the move hedder øvelsen. Fortsætter nogle gange endnu. Kom stille og roligt ned. Løft op på indåndingen, former månen. Svejer godt i ryggen. Kommer til lodret og tager armene ned på udåndingen. Fortsæt. Stille og roligt på indåndingen. Svejer godt på udåndingen. Og kommer ned med armene. Og igen her. Løft op med armene på indåndingen. Former månen. Svejer godt i ryggen. Og kom ned med armene på udåndingen. Det viser den fra siden også. Kommer godt ned her. Runder godt i ryggen. Slapper godt af i nakken. Løft op med armene. Svejer godt i ryggen her. Kommer til lodret. Og så er det videre her. Kom ned. Indånding med armene kører op. Så omkring hjertehøjde, hvor de former en måne. Løfter godt op. Svejer godt i ryggen. Kommer til lodret og ud. Sidste gang. Stille og roligt ned her. Slap godt af i nakken. Slap godt af i skuldrene. Løft op. Form månen. Svej godt tilbage. Kom ind til midten og ned på udåndingen. Så tegner vi grisens hale. Rundt og op. Rundt og op. Rundt og op. Sørg for at lade åndedrættet køre spontant her. Sørg for at løfte hælen.
på den modsatte side, hvor armene går. Så får du nemlig også vingepumpen aktiveret. Godt. Sidste gang. Lad bevægelsen klinge stille og roligt ud og stå et øjeblik Qigong i stilhed. Godt ro på dit åndedræt. Og kontakt til jordens og himlens energi. Og genbesøg det indre smil fra hjertet. Ubetinget glæde. Det spreder sig til hele kroppen. Og stille og roligt til den næste øvelse, Nourishing Kidneys. Her er det vigtigt, at vi strækker benene, kommer ned lidt ligesom før. Her er det dog tom for luft, vi går ned. Løfter op på indåndingen, sætter hænderne i lænden. Svejer lidt tilbage, kigger lidt skråt op. Og slipper på udåndingen på et trækker vejret her. Kommer ned tom for luft. Stræk det knæ, slapper i nakken. Løft op på indåndingen, hænderne i lænden. Svej godt tilbage. Og slip åndedræt. Tag et åndedræt her. Når du åndet ud, kom ned tom for luft. Mærk et godt stræk på bagsiden af knæene. Løft op på en indånding. Sæt hænderne i lænden. Svej godt tilbage. Og slip på udåndingen. Tag en videre indånding her. Når du er ude. Kom ned tom for luft. Løft op på indåndingen. Undskyld. Kig skråt op. Svej godt i ryggen. Kom altid to. Og kan slippe på udåndingen. Indånding. Udånding. Kom ned tom for luft. Mærk et godt stræk på bagsiden. Indånding op. Hænderne i lænden. Svej godt tilbage. Kig skråt op. Og slip. Udånding. Indånding. Udånding. Kom ned tom for luft. Stræk det knæ. Afslappet nakke. Afslappet skulder. Løft op på indånding. Hænderne i lænden. Tilbage. Stræk godt op. Og slip udånding. Sidste gang er indånding. Udånding. Kom ned tom for luft. Indånding op. Hænderne i lænden. Lidt tilbage. Og slip udånding. Svinger armene frem og tilbage. Start med at lade køre naturligt. Få det til at køre, så du føler, at du bouncer godt i knæene.
Og når du føler, at det føles meget godt, så kan du lave det her lille benspænd, hvor du vender den ene håndflade den ene vej, og den anden håndflade den anden vej. Svinger 3 gange, og flipper 3 gange, og flipper. 1, 2, 3, flip, 1, 3, flip, 1, 2, 3, flip, 1, 2, 1, 2. Øvelsen hedder jorden roterer. Og det er endnu en af vores flow-øvelser. Det handler om at få skabt flow og energi i kroppen. Få den stagnerede energi til at slippe. Og lad stille og roligt bevægelsen klinge ud. Slutter med en samling. Indånding op. Og scan kroppen på udånding. Stå et øjeblik til gang i stillhed. Træk vejret godt ind i maven. Åndedrættet falder til ro. Vi vender håndfladerne ned ved taljen. Løfter armene op til hjertehøjde. Skubber håndfladerne frem. Og vender fingerspidserne ind med hinanden. Mærk der en rotation i skuldrene. Så løfter vi armene ud til siderne. Sørg for at slappe godt af i skuldrene. Og ind igen. Tag en god indånding, mens du kører ud. Og udånding, mens du kører ind. Sidste gang her, kom stille og roligt ned til siden af armen. Og ryst en gang. Ryst også lidt benene. Godt slip på åndedrættet. Ind og stå et øjeblik, slut med en samling. Indånding op, udånding ned. Til gang i stillhed. Fødderne er tunge ned mod gulvet. Det øverste af hovedet let op mod loftet. Og vi går stille og roligt videre til næste øvelse, der hedder Big Windmill Hang. Så kører den ene arm op, helt op. Vender håndfladen, så lillefingeren vender baglæns, og stille og roligt ned. Håndfladen
kører op. Kig efter hånden. Lillefingeren vender baglæns. Og kommer stille og roligt ned. Kør op på indåndingen. Og ned på udåndingen. Op på indåndingen. Ned på udåndingen. Sidste gang til den her side. Skifter vi over til modsat. Stille og roligt. Lillefingeren vender baglæns. Kig efter hånden. Op på en indånding. Ned på en udånding. Op på en indånding. Og ned på en udånding. Rigtig fint. Sidste to. Mærk, at skuldrene arbejder i hele sin bevægelse. Og vi slutter med grisens hale. Rundt og op. Åndedrættet er spontant. Sidste gang er bevægelsen klinge stille og roligt ud. Stå et øjeblik til gørende stillhed. Åndedrættet falder til ro. Mærk energien i kroppen. Klap hænderne godt sammen. Og håndfladerne lettere. Skab en lille smule afstand mellem hænderne. Stå og lege med tanken om, at der er magnetisme mellem dine håndflader. Og lad stille og roligt din ene hånd søge op mod hagen. Og din anden hånd søge ned mod punktet under navlen, Dai Chin. Tag en dyb indånding. Og på udåndingen bytter hænderne stille og roligt plads. Den ene arm kommer op over hovedet, vender op, så håndfladen går opad. Den anden hånd vender nedad mod gulvet. Kig ud over skulderen på den side, hvor hånden vender nedad. Og tag en god dyb udånding her. Og når indåndingen kommer, skifter du stille og roligt plads langs midtlinjen af kroppen. Hvis det kan lade sig gøre for dig, så strækker du albuerne på begge arme her. En god udånding. Og på indåndingen skifter du plads langs midterlinjen af kroppen. Den nederste hånd går på ydersiden. Håndfladerne vender henholdsvis ned mod gulvet og op mod loftet. Stræk godt i albuen, så godt du kan komme til det. Skift på indåndingen. Stræk på udåndingen. Skift på indåndingen. Stræk på udåndingen.
godt igennem. Og stille og roligt tilbage til din bånd. Leg med magnetismen. Fyld den her bold mellem dine håndflader med god og kærlig og varm forårsenergi. Træk ned til dit hjerte og ned ad jorden. Og så laver vi flowing breeze, swaying willow, den her leg med du er et piletræ. Der står svejer vind. Selvmanifesterende flowøvelse, hvor vi skal øve os på at lytte ind af, hvad kroppen siger, det skal lige nu. Kom stille og roligt til en afslutning. Samling. Og skal komme. Og qigong i stillhed, den her følelse af at lade energien flyde godt i kroppen. Gå på opdagelse og se om der er nogle steder, du skal spænde lidt ekstra af her. Forbindelsen til himlens og jordens energi. Mærk det dybe åndedræt. Og det indre smil. Lad det indre smil brede sig i hele kroppen.
Qigong for i dag. Tak for denne her gang.